Hej alle sammen, og i dag vil jeg gerne vise jer, hvordan man laver den her make-up beholder. Det du skal bruge er en tom solvandskasse, noget spraymaling, en hobbykniv og noget tape af eget valg, en lang lineal og en kort lineal og et tegneredskab. Jeg vil gerne have min beholder i en skuffe, så jeg starter med at måle min skuffe af, men det er selvfølgelig valgfrit. Derefter sætter jeg nogle små hjælpestreger. Dette gør det nemmere for mig at vide, hvor jeg skal skære i min kasse. Jeg skærer af her, her og her, og ned her og her, så jeg kan få de to sider ind. Derefter begynder jeg bare at skære efter mine streger. Det stykke pap, der lige er skåret af, skal du huske at gemme det. Det er det, vi skal bruge til at opdele vores kasse med. Nu folder jeg de to sider ind. Jeg bruger en lineal til at folde siderne ind, da det giver et mere skarpt fold, og du kan selv bestemme lige præcis, hvor du gerne vil have foldet til at være. De to sider er lidt for lange, så derfor sætter jeg et lille mærke der, hvor jeg skal klippe af, så de kommer til at passe sammen. Nu tager jeg et stykke tape og tapper de to sider sammen. For at undgå det lille hul, så tager jeg et endnu længere stykke tape og bruger det på samme måde som før, nu hvor det bare rammer kassens bund for at holde det samlet. Jeg tager også et stykke tape udvendigt for at give endnu mere holdbarhed. Det gør ikke noget, så stadig er en lille revne. Det kan vi ret senere hen. Nu har jeg sat nogle streger der, hvor jeg gerne vil have min kasses opdelere til at være. Jeg vil lave 2 lange og 2 små rum. Det pap, vi skærer af, kan man lave om til strimler, så det bliver til nogle fine opdelere. Og det passer selvfølgelig lige ned til den lange opdeler. Så nu afmåler jeg bare kassens højde. Jeg ombestemte mig i mellemtiden og valgte at sætte min anden opdeler i den anden ende af kassen, så min kasse blev lidt mere original. Derefter begynder jeg bare at tape alle de steder, hvor jeg mener, min kasse er usikker og på forskellige led og måder. Nu skal vi bare spraymale kassen, og jeg har valgt at bruge den her OK spraymaling i hvid. Efter spraymaling burde du gerne have noget, der ligner lidt det her. Jeg synes personligt, det er fedt, man kan se, den er hjemmelavet, men hvis man ikke er så meget til det, kan man selvfølgelig putte tape over det hele, hvilket giver et lidt mere rent look. Tusind tak fordi I gad at se med, og her er opbevarelser i brug.